Det er nytårsaften. Fra Frederik den 8. Palæ på Amalienborg holder hans majestæt kongen nu sin nytårsdag. Nytåret gør tidens gang tydelig. Når klokken slår 12, træffer 2 år hinanden, og afslutningen bliver til begyndelse. I aften tager vi afsked med det gamle år og hul på det nye. Helt som vi har gjort det år efter år. Og så alligevel, noget er forandret. For min mor, dronning Margrethe, for mig og for jer. Selvom vi alle har haft et år til at vende os til tanken, så er jeg klar over, at der stadig kan sidde nogen, der er lidt nervøse på mine vegne. For kan nytårstalen holdes af andre end dronning Margrethe? Mange gør status nytårsaften. Hvad tager vi med fra året, der er gået? Og hvad ser vi frem mod i året, der kommer? Jeg tager særligt en dag med mig, den 14. januar. Turen gennem Københavns gader til Christiansborg. Min mors sidste statsråd. Minutterne inden dørene til balkonen gik op. En meget dyb indånding. Christiansborg Slotsplads. Menneskemængden foran mig. Min familie lige bag. At træde frem og møde så meget støtte, glæde og kærlighed. Stå på balkonen sammen med dronning Mary som Danmarks kongepar. At tage det hele til mig, eller i hvert fald forsøge. Bevæget og overvendt. Det tager jeg med mig. Det tager vi med os. For altid. Tusind tak. For et år siden holdt min mor til nytårstale nummer 52. En tale, der kom bag på de fleste ved at være den sidste. I aften holder jeg min første. Der er en første gang for alt, og en sidste gang for lige så meget. De gange har det med at træde tydeligere frem end alle andre gange. De begyndelser og slutninger i løbet af livet, og vi tillægger dem særlig betydning. Den første skoledag og den sidste. Dem husker vi og fejrer vi. Det gjorde vores familie også i sommer, da kronprinsen afsluttede gymnasiet og sammen med tusindvis af andre unge satte et festligt punktum for en veloverstået ungdomsuddannelse. Jeg har altid holdt af den tid på året. Når vores unge springer ud med huer i alle farver og indtager gader, stræder og strande arm i arm. Hvem husker ikke den brusende følelse af frihed? Hele verden lå åben, og alle døre bare ventede på et greb i håndtaget. Det ser lejende let ud, når ungdommen slår sig løs. Og samtidig kan det være alt andet end det. Mange unge mister fodfæste. Ikke for en stund, men i en rum tid. For nogen i en grad, så de bliver syge af det. Hvorfor kan jeg ikke være ligesom alle andre, spørger de måske. Der er sjældent noget enkelt svar. Omvendt ved vi, at det hjælper at have nogen at betro sig til og læne sig opad. Vores nærmeste er vores vigtigste rækværk. Både når livet vælter os, og når det bare overvælder os. Som forældre til 4 teenagere har Mary og jeg lært, at det nytter at lytte. Spørge uden at antage. Holde om, frem for straks at handle. Vores børn er forskellige. Det samme er unge. Der findes ikke én fortælling, der favner alle. Det bedste bud på, hvem unge er, får vi,
ved at lade dem komme til ord hver især. Gang på gang imponerer de med deres forståelse for sig selv og for andre. De er modige i mine øjne, fordi de tør vise sårbarhed og ser det som en styrke. Nutidens unge står ved sig selv. De våger at være både og. Både sårbare og stærke. Både og. På den ene side og på den anden side. I en tid med stigende polarisering forsvinder den nuancering let. Vi risikerer at reducere verden til den synspunkter, når vi trækker fronterne op. Er du for eller imod, bliver der spurgt. Vi befinder os måske et sted midt imellem. Fordi vi evner at se ting fra flere sider og sætte os i andres sted. Det er en af vores fineste egenskaber som mennesker, og noget vi danskere er gode til. Selv har jeg mange gange lånt en andens blik og fået øje på noget nyt. Det kan være udfordrende, men det er altid berigende, uanset om vi ser helt ens på tingene. Vi skal ikke lade uenighed holde os fra at udveksle opfattelser og holdninger. Det er ikke den udveksling, vi får mulighed for at flytte os og nærme os hinanden. Vores held er, at vi stoler på hinanden herhjemme. Tilliden er høj imellem os. Det gør det lettere at se medmennesket før modstanderen. Frivillighed er et eksempel på medmenneskelighed. Og de fleste danskere engagerer sig på et tidspunkt i frivilligt arbejde. Det kan være alt fra at øve tabeller med børn i lektiecaféen, til at få et nyt gymnastikhold op at stå, til at holde et menneske i hånden, når livet rinder ud. Frivillighed kommer i mange former. Fællesnævneren er, at det giver mening for alle parter. Både for hende, der giver sin tid, og for ham, der tager imod. Frivillige kræfter holder utallige tilbud og aktiviteter i gang. Også Royal Run, hvor 2.500 frivillige stillede op i år, så vi andre kunne gå og løbe sammen i de 5 værtsbyer. Til alle jer, der ligger en del af jeres overskud i den fælles pulje, tak. Jeg vil også gerne takke alle, jeg møder i audiens. Det er en af mine mange glæder i min nye rolle. At videreføre en tradition, hvor jeg hilser på mennesker, der har brugt et helt arbejdsliv på samme arbejdsplads, hvor jeg hører livshistorier fra alle dele af riget. Elektrikere, der har lagt el ind i den halve by. Pædagog, der har vist omsorg i generationer og passet børn, som endte som forældre til nye børn samme sted. De fleste forstår ikke, hvor tiden er blevet af, men med deres årelange flid udgør de en del af Danmarks ryggrad. Det gælder også jer, der står vagt om vores tryghed og sikkerhed. Folk i politiet, beredskabet og forsvaret. Vores udsendte, jer, der løber en risiko for os andre. Tak for jeres vigtige indsats. Vi lever i en urolig tid. Vi følger udviklingen i Mellemøsten med tilbageholdt åndedræt og føler med de mange familier, der lider. I Europa, ikke langt herfra, kæmper det ukrainske folk tappert for deres frihed og for vores. Krigen i Ukraine er en brutal påmindelse om, at vi ikke kan tage fred for givet. Heller ikke på vores kontinent. Europa må stå fast på vores fælles værdier. For 75 år siden var Danmark et af 12 lande, der oprettede forsvarsalliancen NATO. Tilsammen ville vi værne om
om sikkerhed og fred. Siden er flere lande kommet med, senest Finland og Sverige. Det styrker Norden. Det styrker Europa. Det styrker vores fælles forsvar og frihed. Verdens konflikter løser vi kun, når vi står sammen internationalt. Det gælder også i kampen for klodens sundhed. Naturens rigdom er til låns. Ingen ejer himlen eller havet, skovene eller dalene, engene eller stjernerne. Ingen af os har magt til selv at sætte det mindste blad på en næppe. Vores lod er at passe på vores jord, for i morgen er der også en dag. Vi skal forfølge hver en vej, der fører i den rigtige retning. Ikke én vej ad gangen, men alle veje på én gang. Vi har allerede mange gode løsninger, og tilsammen bringer de håb for fremtiden. Et håb, vi skal holde fast i og handle på. Den første gang og den sidste gang. Begyndelser og slutninger i løbet af et liv, dem husker vi ofte. Men der er også alt det ind imellem. Hverdag, almindelige dage, der gør mindre væsen af sig, som udgør det meste af livet. Jeg er taknemmelig for min hverdag med dronning Mary, vores 4 børn og vores 2 hunde. Jeg glæder mig over, at prins Joachim og prinsesse Marie er faldet godt til i Washington med deres børn, og at min mor nyder sin nye tilværelse. Dagligdagen kan hurtigt løbe afsted med os. Pludselig er der gået en uge, en måned, et år. Hvad står tilbage? Det gør samhørighed. Den mærkede Mary og jeg 14. januar. Og den mærker vi, når vi er rundt i kongeriget Danmark. Der er en helt særlig stemning, når vi møder jer der, hvor I lever og bor. Når vi får et glimt af jeres hverdag. Vi er alle forbundne, og hver især forpligtet i kongeriget Danmark. Og det danske mindretal i Sydslesvig, som endda ligger uden for riget, og hele vejen til Grønland, vi hører sammen. Det fornemmede Mary og jeg tydeligt, at vi besøgte begge steder, og alle dem midt imellem. Færøerne har vi til gode, og vi ser frem til at komme til Nordatlanten til sommer. Jeg ønsker alle danskere herhjemme og ude i verden godt nytår. Vi har meget at være stolte af og glædes over. Tillid, med menneskelighed, samhørighed. Min første nytårstale, den kommer ikke igen, men jeg glemmer den aldrig. Han siger, at godt begyndt er halvt fuldendt. Det er måske så meget sagt. Men Mary og jeg kunne ikke have ønsket os en bedre start som kongepar. Vi glæder os til at tage fat på alt det, der følger i det nye år, og frem for alt at følges ad med hinanden og med alle jer. Tak for året, der er gået, og rigtig godt nytår. Gud bevarer Danmark